Kalundborg. Kalundborg. Jeg er bare sulten i min mave, så jeg kan lide Kalundborg. Kalundborg. Ah, helvede! Vi har 15 minutter for single edit. Hvad er det, vi skal have stadig gå ud med? Fordi jeg ikke kan finde rundt. Nej, vi skal bare gå ud! Jeg kan ikke lide fucking. Det blæser helt. Hvad? Han tager personen. Skal du ni? Jeg er pisse sur over sådan en lort her. Det gjorde jeg ikke. Prøv at høre. Jeg tog ikke den rekord, fordi jeg kiggede nemlig ned, så stod jeg sådan, er det ikke A-mål 7, eller hvad fanden sker der her? Jo, men det var det så. Nå, okay, fair nok. Er det sådan, det lyder bedre? Hvorfor snakker du på sagen nu? Jamen, det er den, der kommer. Hvad det hedder? Fasen. Lav. Hvad er det? Jeg er bare så ud af bilen, bare. Åh, fuck, man. Sådan en. Det er Jeg tror, at hunden skal have en sukkermad. Hej, Ritter. Hej, Ritter. Hvad siger du, der er med i dag? Det er så ulækkert. Jeg gider ikke din grise, når du skal snapse mig i hovedet. Nu vil du sætte dig det. Jeg er rigtig skamme. Er du en dreng? Så gælder det turen hjemme, Elis. Ja, det gør det. Står fandme ikke en krudt igen, eller hvad? Nej, jeg vil ikke sådan kæde, hvor er du sådan lovligt, mand. Kører ned i havnet, kører ned i havnet. Tag den, eller så er det ikke en switch. Så er weekendet færdigt, Edith.